Hej alle sammen, og velkommen til Mega Talks herinde i Mega Lounge. Vi sidder jo herinde i byens bedste drinkssted i hele Vejle, og sidder her i dag sammen med Kasper. Kasper, han er en gammel barmanager herinde, som er på besøg i dag for at fortælle lidt mere om, hvem han er. Samtidig med, så sidder vi også med hans infamøse øl, han har lavet herinde. Så Kasper, velkommen til. Tak, André. Tak. Du kender jo lidt til stedet. Det må man sige. Jeg har brugt nogle timer her. Ja. Først som, hvordan er historien egentlig? Jamen, jeg startede herinde, mens jeg gik på gymnasiet, altså bare som et job ved siden af skole. Og så i min sabbatår, der var jeg barmanager hernede, og var mega glad for det. Og så på et eller andet tidspunkt, så tog jeg ud og rejse, så kom jeg lidt tilbage igen, og flyttede til Aarhus for at læse, og kom lidt tilbage igen. Og så jeg har været sådan lidt nogle omgange, men kan sgu nok ikke helt slippe det, fordi at, jeg egentlig er bare pisse glad for at være her. Ja. Så ja, det er sådan min historie med torvehallerne i hvert fald. Fedt. Ja. Og nu sidder vi jo med din øl. Ja. Og den tænker jeg jo, vi skal prøve at smage lidt på. Det synes jeg. Men jeg tænker, mens vi skænger den, kan du ikke så fortælle lidt om, hvad er det, vi skal prøve her i dag? Jo, det kan du tro. Ja, altså sådan helt kort, så det, som man nok vil kalde New England IPA, som er sådan en frugtig, juicy, hazy ting, på 6%. Og så har jeg bare prøvet at lave noget øl, som jeg har lyst til at drikke. Ja. Jeg har ikke noget sådan behov for at skulle være den, der laver verdens mest bitre øl, eller være pioner inden for et eller andet. Altså jeg vil gerne, målet var at lave noget øl, som jeg bare synes var pisse lækkert. Og det synes jeg efter rigtig mange forsøg, er kommet ret godt i mål med. Ja, så det er sådan det. Ja. Jeg ved ikke, hvor ølnørdede folk, der sidder og lytter med, er, men den er brygget med Citra, Amarillo, Mosaic og Galaxy, som er humlesyper. Ja. Ja. Slag på tasken. Hvor mange forsøg har du brugt på at ramme den her? Jamen altså, den her opskrift, den bryggede vi på, du må ikke holde mig op. Jeg mener, det var 6 eller 7 gange. Jeg kan ikke helt huske det, men sådan, ja. Men det skulle alligevel også et par gange, før den sidder i skabet. Ja, men det var også vigtigt for mig, at det blev godt. Altså, jeg vil ikke have lyst til at sætte mit navn på noget, som jeg ikke selv var tilfreds med, eller som bare var forhastet. Så altså, jeg brugte lang tid på at finde den rigtige opskrift. Men jeg synes også, det er blevet godt. Jamen, skål på den, gamle. Lad os da prøve at smage på den. Ja, så sådan relativt tropiske ting, som man jo også burde kunne fornemme ud fra navnet. Så jeg har sådan prøvet at gøre det meget tydeligt for folk, allerede når de kigger på dåsen, så ved de, hvad det er, de skal til at smage på. Så det er sådan filosofien bagved det, at man skal vide, hvad det er, man køber, inden man køber det. Ja. Det synes jeg jo egentlig giver god mening, fordi jeg vil sige, jeg er heller ikke den største IPA-mand i hele verden. Så jeg vil også sige, når vi har gæster herinde, som der spørger ind til den, så prøver jeg lidt at sige, at det er lidt af en blanding mellem en blank, lidt mere let øl, og så en IPA, som man kender den. Jeg ved ikke, om jeg fuldstændig slagter. Altså, jeg vil være ked af at kalde det en blank, fordi det er jo en hvedøl med sådan en citrus twist, og det er jo ikke det er, men jeg tror godt, jeg forstår, hvor du vil hen. Ja. Altså, at det er sådan lidt drikkeligt og sådan sommeragtig øl. Præcis. Men ja. Altså, det er jo sådan en, jeg godt kunne se på terrassen med. Sådan, ja, præcis. Altså, det er jo sådan en, som man kan sidde og drikke 4-5 stykker af ude på terrassen, uden at man bliver sådan helt tung i munden af det. Så ja, jeg synes sgu, vi lykkedes ret godt med det, der var målet. Ja da. Ja. Og hvad er drømmen så med det? Skal det bare blive ved med at være sådan en lille hyggelig hobbyprojekt, eller håber man på bare at skalere fuldstændig? Eller hvor er man henne, når man er sådan inde i ølverdenen? Jamen lige nu, der tror jeg, det første mål, det er, at vi lige skal have solgt det første batch, vi har brygget. Ja. Altså jeg har brugt seriøst alt, hvad jeg ejer på det her. Ja. Altså, hvis det går galt, så har jeg min kaffemaskine og det, så jeg har på kroppen. Fedt. Ja. Det er jo iværksætteri. Fuldstændig, det må man sige. Så altså, planen er, at jeg skal kunne leve af det, jo. Men her i første omgang, så skal vi lige have solgt det første batch her. Hvor meget lyder sådan en batch på? Jamen, vi bryggede små 3.000 liter, så det er jo også... Det er jo lidt, når en øl er 33. Ja, de 44 dem her. 44 centiliter, ja. Præcis. Og så fik vi tappet noget på stager og noget på dåser, så vi ligesom kunne tilbyde begge ting. Og ja, så lige nu der bruger jeg rigtig, rigtig, rigtig meget tid på bare at cykle rundt i København. Jeg flyttede til København. Jeg ved ikke, hvor meget baggrund vi skal have med og sådan noget, men jeg har lige flyttet til København for ligesom at prøve at starte det op. Så jeg bruger rigtig mange timer på at cykle rundt i København med øl i tasken, og så bare dukke op på baren og sige, hej, jeg hedder Kasper, jeg har lavet det her. Kunne tænke jer at smage på det. Og så starter det jo ligesom der, og så
9 ud af 10 gange, så får man at vide, at det ved jeg ikke noget om, fordi så er det en eller anden ung arbejder, der står der eller sådan noget. Men jeg bruger rigtig meget tid på ligesom at skabe nogle relationer ude til barerne, hvor det kan sælges. Ja. Jamen, jeg kunne også godt forestille mig, at København var sådan et sted, hvis man starter mikrobryggeri, det er et godt sted at få noget fodfæste. Det er i hvert fald sådan, det er jo den største by i Danmark, så det giver jo sig selv, der er et rimelig sådan stort publikum. Og så er det også bare, der bliver solgt noget mere specialøl i København, end der gør i Jylland, og stederne ligger tættere på hinanden. Ja. Så det er noget nemmere at starte det op derovre fra, kan man sige. Hvor langt er du i skrivende stund sådan med batchet nu her? Hvordan går det med det? Jamen, det går godt. Vi har afsat over halvdelen af det. Okay. Så altså, så jeg har lidt svært ved sådan, om det går godt eller dårligt. Altså, jeg synes ikke, det går dårligt overhovedet, men drømmen er jo selvfølgelig, at Meny de ringer i morgen og siger, hej, det smager fucking godt. Vi skal bare have 10.000 liter. Nå, du er allerede Meny i forvejen, eller hvad? Ja, Meny, det er jo sådan, det er jo ikke sådan så kædestyret på samme måde, som mange af de andre. Det er sådan, de individuelle købmænd har relativt store frihedsgrader, så jeg har fået en kasse ind i en Meny på Amagerbro. Og så må vi se, ligesom, hvordan det performer dernede. Og sådan. Men ja, det er et super sted at komme ind, fordi der kommer rigtig mange forskellige mennesker. Ja. Hvorimod på de barer, jeg har så lidt til, det er jo meget sådan ølnørder, der kommer de steder. Ja. Og ikke her fra Danmark, som jo fylder størstedelen af markedet. Ja. Så derfor så er det rigtig vigtigt at komme ind i sådan et sted som Meny, hvor der også kommer dem, der måske ikke sådan går op i, hvad for noget humle, der er brygget på, men som bare kan have en god øl. Ikke? Præcis. Ja, præcis. Men jeg føler også, at Meny er god til at have sådan nogle lidt nichede ting, så jeg tror også, det er meget fed lokation at starte på. De har sindssygt store specialafdelinger, og så har de faktisk, de har Meny Øllav, som er 5 af Meny-butikkerne, der har sådan større ølafdelinger. Okay. Og hvor dem, der så er ansvarlige for de forskellige områder, de sidder ligesom og bestemmer, hvad skal kernesortimentet i hele Meny Danmark være. Så på den måde er det et super sted at komme ind. Ja. Men nu kom du lidt ind på, at du flyttede til København. Hvis man skal tage sådan en kort historie om, hvem Kasper er, og hvordan det måske også et eller andet sted flasker ud i det, du sidder med nu her foran dig. Hvor starter vi henne af? Hvor er du fra egentlig? Hvor langt skal vi tilbage? Lad os tage helt fra start af. Okay, helt fra barns ben. Jamen altså, jeg hedder Kasper og er født i Børkop i år 2002, den 3. maj. Ja. Og der har jeg boet de første 18 år af mit liv, vil jeg sige. Og gået i folkeskole der. Og så på et tidspunkt så rykkede mine forældre til Vejle, lige efter jeg var startet på gymnasiet, HHX. Ja. Så har jeg boet der i et par år jo. Jeg har altid sådan haft lyst til at prøve at starte noget selv. Ja. Og jeg var sådan i mange år, du ved, sådan, jeg skulle ikke lige sådan, hvad skulle det være, og behøvede man opfinde en dyb tallerken, og så tror jeg på et eller andet tidspunkt, det gik op for mig, at jeg synes, for det første, fysiske produkter er mega fede at have med at gøre, frem for et eller andet IT. Altså, det interesserer mig bare ikke. Så det skulle være et fysisk produkt i hvert fald. Og så har jeg bare altid øl har altid været min foretrukne drikkevare. Ja. Og så var det jo, da jeg stod inde i baren her bag os, hvor vi ligesom både har præsenteret, nu tæller jeg mig at kalde det kedeligt, men kedelig kommerciel øl i hvert fald, på hagen. Og så har vi lige ved siden af et udvalg på typisk omkring 12 forskellige dåser fra nogle af de bedste bryggerier i hele verden, og også rigtig mange fra Danmark. Og jeg forstod simpelthen ikke, hvorfor at 95% af alle gæster, de gerne vil betale 65 for en Carlsberg, men de vil ikke betale de der 10-15 kroner mere for noget verdensklasse øl. Jeg tænker, hvor fanden er det folk, de vælger det? Fordi det er jo objektivt set, så er det et bedre produkt. Ja. Så begyndte det sådan lidt at køre i hovedet på mig, og tænkte, hvad fanden er det, der gør det? Ja. Og så tænkte jeg, sådan helt naivt, du ved, sådan tænkte, det løser jeg. Ja. Og så tænkte jeg skulle i gang med at have lavet noget øl til at starte med. Det var ligesom måden at starte på, ikke? Og så spurgte jeg Terje, som ejer stedet her. Ja. Jeg har den her idé om, jeg gerne vil til at lave noget øl og sådan noget. Vil du ikke hjælpe mig i gang med det, og hvem skal jeg snakke med og sådan noget? Og så siger han, jo, men du skal snakke med Whisky Thomas. Så siger jeg, hvad fanden ved Whisky Thomas? Ved han noget om øl? Whisky øl, hvor hænger den lige sammen? Så siger han, Thomas, han har brygget øl hjemme i lang tid, han er pissedygtig og sådan noget. Prøv lige at snakke med ham, og så snakker jeg lidt med Thomas og sådan noget. Og, han vil gerne hjælpe mig med at prøve at lave en opskrift på noget øl, og så bryggede vi jo bare et lille batch på 30 liter. Og smagte for det, og så tænkte vi, det smager fucking lækkert. Hvordan kan vi gøre det endnu bedre? Ja. Og sådan blev vi bare ved, indtil vi ligesom havde en opskrift, som jeg tænkte, den er bare lige røven. Ja.
Og så havde vi ligesom den her opskrift, og havde et udgangspunkt der. Og så skulle vi jo finde ud af, hvordan vi kunne gøre det til en forretning. Og det kan man gøre på forskellige måder. Man kan jo måske købe noget udstyr selv, og få det i fødevaregodkendt osv. osv. Man kan også gøre noget andet, og det er, at man kan skrive til nogle af de etablerede bryggerier, jeg har den her opskrift, vil I hjælpe mig med at skalere den op i kommerciel skala? Og det gør jeg. Så det var egentlig det. Så fik jeg kontakt til et bryggeri, som gerne ville brygge det for mig. Og den proces, den brugte jeg rigtig lang tid på, fordi det var mega vigtigt for mig, at det er jo mit produkt. Ja. Så du ved, når jeg afleverer min opskrift til nogen og siger, vil I hjælpe mig? Ja. At du ved, at det er så nogen, der... Altså, hvor kvaliteten, den er så god, at de ikke bare fucker min opskrift op. Ja, det er præcis. Ja. Ja, det er nogen, der kan stå bag det. Præcis, altså, og jeg ved, at dem, jeg giver min opskrift til, de ved, hvad de laver. Ja. Så jeg har brugt sindssygt lang tid på. Jeg lavede simpelthen et Excel-ark med samtlige bryggerier i hele Danmark, og så vurderede jeg dem ud fra forskellige parametre. Du ved, det kunne være, hvor god er deres rating på Untappd, hvad for noget øl har de lavet, hvor meget har de lavet, hvor i Danmark ligger de. Du ved, sådan, jeg kan ikke huske 6-7 måske forskellige parametre, jeg ligesom rangerede dem på, og så fandt jeg frem til 5 bryggerier, som jeg ligesom tænkte, de kunne godt være mulige samarbejdspartnere. Og så var der så en af dem, der skrev tilbage nærmest med det samme, at det ville de sgu gerne. Ja. Ja. Jamen, det er sgu også fedt, altså at der findes sådan nogle stadigvæk derude, der er villige til at sige, præcis. Selvom der eksisterer så mange mikrobryggerier, vi tager sgu også dig ind og giver dig en chance. Men det er faktisk ret almindeligt i ølbranchen, om man vil, at man får det brygget hos andre. Ja. Så altså, det var jeg sådan lidt til at starte med. Jeg vidste sgu ikke helt sådan, altså, så følte jeg lidt, at der gik noget af mit produkt, fordi det jo ikke længere var mig selv, der stod med det. Ja. Men altså, men det er jo... Det spring skulle tages før eller siden jo. Det er jo det, og altså alternativet, det var at gå ud og investere mange millioner i et bryggeri selv, og jeg er på SU, så du ved, der er ikke så mange millioner at investere lige nu. Nej, det er det, så det var ligesom måden, jeg har startet det op på. Ja. Havde du sådan noget iværksætteri på handelsskolen? Altså, var det du studerede der? Nej, jeg tror, jeg læste, jeg fanden hed min linje, jeg tror, den hed, jeg kan ikke engang huske det. Jeg havde sådan noget international linje, et eller andet. Ja. Men altså, det har altid sådan ligget i mig. Jeg har altid syntes, det var spændende det der med at drive forretninger og sådan noget, og altid haft mega stor respekt for dem, der lykkes med at skabe noget selv. Ja. Så det har, altså, så længe jeg overhovedet kan huske, har det bare altid været min drøm at få lov til at forme noget helt fra bunden. Ja. Og nu sidder du simpelthen med dit eget produkt. Ja. Altså, jeg tænker bare, hvor euforisk på en eller anden måde er det, når den første dåse, den er i hånden, og man knapper den op og tænker, det er mit. Det er mit. Ja, det er sindssygt. Altså, det er en vanvittig følelse. Men jeg vil så også sige, at det bliver hurtigt taget over af det. Der er også lige en forretning, der skal drives. Ja. Altså, men jeg bliver glad helt ind i hjertet, hver eneste gang, jeg kigger på en af de dåser. Ja. Altså ægte. Det tror jeg gerne på. Det er jo dit lille hjertebarn, du har brugt ret lang tid på at få op at køre. Tid og penge og energi og kraft. Og sådan, det er jo sjovt, når man sådan sidder og kigger på det og tænker, det er jo fucking bare en øl. Ja, præcis. Men hold kæft, okay. Men der er jo en historie bag den. Altså, der er en væsentlig større historie bag den. Ja, præcis. Altså også mange sådan små ting, man ikke tænker over, som altså stregkoder. Hold kæft, jeg har brugt mange timer på at læse om stregkoder. Ja. Altså, og det er jo bare sådan nogle små ting, som man ikke tænker på, inden man går i gang, men det er jo også en del af det. Hvis man sådan skulle prøve at sige et par ting om sådan, hvis en person kommer hen og tænker, nu skal jeg prøve en Just One Thirst Trap. Hvad er sådan din drøm, at de tænker på, når de prøver den her øl her? Tænker de, at det her, det skal bare være en high-class øl? Tænker de, at det her, det skal være terror for Danmark? Altså, hvem håber du på at kalde dit kundesegment om et par år? Det er et godt spørgsmål. Altså her til at starte med, der er det mega vigtigt at få fat i ølnørderne. Fordi det er jo dem, der køber. Altså, det er jo ikke en Carlsberg til 4,5 kroner, det her. Nej, lige præcis. Så det er jo vigtigt, at man skal have fat i nogle af de mennesker, som er villige til at ofre lidt ekstra penge på en god øl. Ja. Så det er jo det, jeg gør lige nu ude ved de barer, der har de her typer øl på haner. Men altså, det er jo klart, jo bredere mit kundesegment spænder, jo større bliver forretningen også, og jo mere kan jeg drive det til. Så det er jo klart, at jeg vil jo gerne have fat på alle, der kan lide god øl. Ja. Men man kan også bare indse, at det er ikke alle, der synes, det er værd at give det ekstra for at få en god øloplevelse. Og dem om det, ikke? Men
Men ja, her til at starte med i hvert fald, så er det helt klart dem, der som er lidt mere nørdet omkring det. Ja. Fordi altså, vi sælger jo, som sagt, herinde i Mega Lounge, og vi får jo en masse forskellige input fra et eller andet sted, Gud og hver mand. Og det er jo meget sjovt at sådan se, hvordan folk de går super meget op i smagsnoterne, og nogle andre tænker, det er jo en øl ligesom mange andre. Helt sikkert. Men altså, tricket det er jo at lave noget, som nørderne har respekt for, og som den brede befolkning bare godt kan lide. Ja. Altså, det er jo, hvis man skal være sådan lidt, det er jo det kunstnere også, du ved. Altså, de vil gerne skabe noget kunst til nørderne, og være respekteret af folket. Ja, lige præcis. Så det vil jeg jo gerne lave noget. Jeg vil gerne lave noget øl, som alle godt kan lide, og som nørderne har respekt for, hvis det giver mening. Ja, det gør det. Men jeg tænker jo bare sådan, som person, der ikke kender så meget til selve ølverdenen her. Ja. Du siger jo selv, der er rigtig mange forskellige mikrobryggerier ud over hele landet. Der er jo mange, der har gang i det samme projekt her, som du har gang i. Jeg er bare sådan lidt nysgerrig på, som værende selv tidligere iværksætter. Hvordan tænker du sådan, jeg kommer til at skalere markedet bedre, end nogen andre har gjort før? Altså, hvad er din approach til at prøve at få mere scale up, end nogen andre har prøvet før? Og ikke bare ende som sådan en mikrobryggeri, for jeg kan høre, missionen er jo at blive så stor som muligt. Altså, ikke nødvendigvis så stor som muligt. Jeg vil gerne være så god som muligt. Ja. Altså, jeg har ikke nogen drøm om, at man skal lave den nye Carlsberg, fordi al respekt for Carlsberg, de har været dygtige, men det er jo ikke den type øl, jeg gerne vil lave. Nej. Altså, det er jo, nu siger jeg det sådan lidt igen, men det er jo lidt noget kedeligt kommercielt øl, synes jeg i hvert fald. Så målet er ikke at blive den største, det er at blive den bedste. Ja. Men nu spurgte du lidt om i forhold til, hvad jeg gør anderledes. Altså man kan sige, det hele starter med, at man har et fucking godt produkt. Ja. Og det er jo så det, jeg har brugt det sidste lange stykke tid på, og det synes jeg er kommet godt i mål med. Og så handler det jo om, hvordan man ligesom kan skille sig ud fra de andre, fordi der er virkelig mange dygtige bryggerier i Danmark. Så man bliver nødt til at gøre noget, hvor man siger sådan, okay, men hvordan kan vi gøre tingene anderledes eller bedre? Og så en af de ting, jeg sådan har været meget opmærksom på, det er sådan det visuelle udtryk på dåsen. Ja. Fordi altså min teori, det er, at mange folk fravælger de her dåser, fordi at når de kigger på dem, så forstår de ikke, hvad det er. Ja. Fordi hvis der står på en dåse, DDH-NE-IPA, så tror jeg, at der er mange mennesker, der kigger på det og tænker, hvad fuck betyder det? Ja. Så min approach er meget, at folk skal vide, eller have en idé om, hvad det er for noget øl, der er i dåsen, inden de... Altså, fordi ellers tror jeg ikke på, at de køber det. Så det kan jeg egentlig godt se, fordi jeg synes også nemlig, at dåsen er meget spiselig sådan i design, fordi nu har vi jo mange andre specielle lov, og de er jo flotte, slet ikke det, men de er jo fuldstændig crazy at se på. Altså jeg kan jo godt forstå, hvorfor nogen bliver lidt skræmt af de dåser og tænker... Ja, eller bare ikke forstår, hvad produktet er. Ja, lige præcis. Altså, fordi hvis du ikke er en lille smule nørdet omkring øl, så ved du måske ikke, hvad forskellen på en New England og en West Coast IPA er. Ja. Så jeg har prøvet sådan at tale meget til sådan... Det umiddelbare sådan, altså du ved, navnet Tropical Thirst Trap, det er sådan, allerede der får man idé om, det er nok noget, der er nok nogle tropiske noter i. Ja. Og sådan farven på, altså det orange her, det skal også sådan give en indikation af sådan noget mango, papaya. Ja, jeg skulle også lige til at sige faktisk også sådan lidt øllens farve. Ja, præcis. Giver også lidt en idé om det. Og så, du ved, så er der, du ved, de der figurer hernede, som også sådan, du ved, der er en ananas med flammer i, og en citron i munden. Så du ved sådan... Præcis. Så min approach er meget sådan, at jeg gerne vil prøve at fortælle folk, hvad for noget øl det er, inden de skal bruge penge på det. Ja. Fordi jeg tror, at der er mange, der kigger på de dåser, der står deroppe og tænker, okay, flot dåse, men hvad er der inde i? Så ja, det er sådan min tilgang. Kasper, jeg kan jo se og har fået lidt med på sociale medier og hørt lidt fra dig selv af. Du har jo rejst rigtig meget rundt i verden. Det har jeg. Det er jeg lidt nysgerrig på, fordi jeg er jo en person, der ikke er særlig velrejst. Ja. Hvor kommer sådan glæden fra at tænke, ved du hvad, hele verden, den skal simpelthen ses? Jamen, altså jeg har altid rejst meget, fra jeg var helt lille. Så det er jo mine forældre, der ligesom skal have æren for det. Ja. Men jeg har altid, fra jeg var helt lille, så har mine forældre taget mig med rundt i verden. Og så har jeg sådan, altså der har jeg rejst rigtig meget. Og så senere hen, så er det bare fulgt med. Ja. Hvor mange lande er vi over på? Har du sådan et rough estimate på, hvor meget er vi over på efterhånden? Jamen, det er omkring 40. Omkring 40? Ja, så jeg har været sådan rimelig meget rundt omkring. Ja, det må man sige. Ja. Men altså, helt klart mine forældre, der skal have størstedelen af æren for dem. Både fordi de har taget mig med, men det er altså også dem, der har betalt for de fleste rejser. Ja.
Igen, livet på SU, det er ikke det nemmeste i hele verden. Ikke. Men ja, så har jeg rejst lidt i min sabbatår. Jeg nåede desværre ikke, jeg ved ikke, men det var en lang historie, men jeg vil Sydamerika. Fordi jeg altid synes, Sydamerika var et fascinerende sted. Ja. Og der har jeg aldrig været med min familie. Så jeg tænkte, mit sabbatår, så tager jeg sgu derhen og planlagde sådan, at jeg bare skulle starte i bunden af Sydamerika og så bare rejse hele vejen op igennem. Ja. Men så efter halvanden måned, så vågnede jeg op på et hospital lige pludselig. Simpelthen? Ja. Shit. Ja. Hvad skete der der? Jamen, det kan jeg ikke helt... Jeg er ikke helt sikker. Altså, jeg var ude på sådan en tur, og så sad jeg i en bus, og så kan jeg ikke sådan huske vildt meget. Nej. Men altså, jeg besvimede på en eller anden måde der i den der bus, og så vågnede op på et hospital i Bolivia. Okay. Ja. Og så vågnede jeg op der og prøvede lidt at finde ud af, hvad jeg var henne, og de snakkede ikke engelsk, og de kunne ikke rigtig svare mig på det, og sådan... Og så blev jeg lige pludselig, blev jeg ringet op fra mit forsikringsselskab, som på en eller anden måde havde fundet ud af, at jeg ligesom var indlagt. Ja. Så altså, de må have fundet ud af papir eller et eller andet. Ja. Og så spurgte de mig lidt, hvad der skete, og jeg kunne sådan, jeg var besvimet og sådan noget, og hvor jeg var henne, og jeg sagde, pas, Bolivia. Ja. Et eller andet sted. Ja. Og så var jeg sådan lidt, det var sådan ind og ud af bevidsthed-agtig, og så lige pludselig så stod mine forældre foran mig. Okay. Ja, så forsikringsselskabet havde lige så fået kontakt til dem og sagt, I skal altså komme ned, fordi det står skidt til. Og så fik jeg at vide, at jeg kunne ikke fortsætte. Så jeg skulle transporteres hjem til Danmark, men jeg måtte først komme hjem, når lægerne vurderede, at jeg var frisk nok til at rejse. Ja. Så jeg lå der i 3 uger. Simpelthen. Ja, og altså selvom det var et privathospital eller noget, så er standarderne så lidt noget andet end Danmark. Men du er okay nu? Ja. Der er ikke noget sådan galt, men ja, jeg havde bare en masse infektioner og vand i lungerne og alt muligt. Hold op. Så ja. Det lød ikke til, at det blev sådan en romantisk tur alligevel. Altså, det første halvanden måned var sindssygt fed. Ja. Og jeg ville ønske, at jeg kunne have fortsat. Men ja, sådan skulle det ikke være. Men heldigvis er jeg så senere hen og tilbage i Sydamerika for at opleve nogle af de ting, som jeg ligesom gik glip af. Så du fik en to be continued på den? Ja, præcis. Ja. Så på den måde gør jeg lidt op for det. Ja, fordi mit næste spørgsmål skulle nemlig være sådan, hvad er den mest mærkværdige tur? Jeg kan jo næsten ikke lade være med at tænke på, det må have været mærkværdigt på en eller anden måde. Jamen, det var det også. Altså, Sydamerika, det er et sindssygt sted. Ja. Altså, alt hvad du tror, du ved om verden, det er bare anderledes i Sydamerika. Ja. Jeg var i Brasilien på et tidspunkt, og falder i snak med nogle af dem, der arbejder på det hostel, jeg bor, og en af de andre, som også, altså sådan backpacker-type, så vil jeg snakke, og så siger nogle af de lokale der, når der var en fest oppe i favelaen. Ja. Ved du, hvad en favela er? Ja, jeg har godt hørt om favelaen der nede i Brasilien. Okay, hvis der er nogen, der ikke ved det, så er det jo, altså det er sådan nogle slumområder, som er kontrolleret af bander. Ja. Og der går sådan lidt en rygter dernede om, der er nogle fester og sådan noget, men man skal virkelig lade være med at tage simpelthen, fordi at, altså politiet kører ikke derop, det er bandekontrolleret. Ja. Så det er sådan en parallel verden. Men så, du ved, så finder vi ud af, at der er andre fester, og så tænker jeg, det kunne også være sjovt at prøve. Det kunne også være spændende lige at se, hvad der var for noget. Ja. Så bliver vi, fuck det, vi gør det, vi tager sgu afsted. Så går vi med nogle af de lokale derop, og så bliver sådan, musikken bliver bare højere og højere, og så tænker vi sådan, okay, det er et stort fest, vi er på vej til. Ja. Og så kommer vi sådan rundt om gadehjørnet, så står der bare 15 gutter med maskingevær og peger på os. Og vi ser meget europæisk ud her. Ja. Sådan, så vi står lidt ud. Ja. Og så går de sådan hen til os og siger, hvad fanden vi laver her, og siger, vi har bare fulgt med dem her, og sådan, altså, men hvis vi skulle gå igen, så er det fint nok, du ved. Ja, præcis, men vise lige respekt. Præcis. Og så går de sådan lidt over og snakker, og de står og råber lidt af hinanden og sådan noget, og snakker lidt med de lokale, som vi så faldt i snak med, og så siger walk. Ja. Så bliver vi bare guidet op igennem. Så du ved, de vil gerne have os ind, åbenbart. Men, så du bliver simpelthen guidet af et par gutter med maskingevær i favela? Ja. Og så er man sat med os, så er man en del af det. Jeg følte mig godt nok ikke som en del af det. Nej. Men ja. Men så var vi deroppe, og så det var sådan en gadefest, hvor ham, der var bandeleder der, som havde det område, han var gode kammerater med en kæmpe brasiliansk rapper. Okay. Så ham havde de lige inde til koncert. Simpelthen til gadefest? Ja, præcis. Så der var, altså, jeg ved ikke, tusindvis af mennesker. Ja. Så det var ret sådan en vild oplevelse, sådan
altså, der væltede bare folk rundt med våben overalt, og altså helt mærkeligt. Ja. Fuldstændig abnormalt i forhold til, hvad man ser i Danmark. Ja, så det var sådan en ret syret oplevelse. Ja. Og jeg er glad for, at jeg gjorde det, tror jeg, fordi at det var mega spændende og helt unik oplevelse. Så man jo ikke, altså, du kan ikke købe en billet til det her, så du ved, altså, det er jo helt unikt. Ja. Men jeg har nok ikke gjort det igen. Nej. Men, ja. Kigge bagfra, så tænkte man, den var spændende, den her. Ja, præcis. Den var spændende, og det var rigtig fint, det kunne være en gang. Ja. Præcis. Men ja, det var sgu... Men hvis du nu fik muligheden for at rejse igen i morgen, hvor er den næste destination så? Hvad er den næste på bucketlisten? Jeg gad godt til polerne. Ja. Altså nord- og sydpolen. Lidt en kontrast til brasiliansk varme. Ja, det kan man sige. Jeg var faktisk, der var i Sydamerika, der helt nede i spidsen, i den sydligste del af Argentina, der kan man tage en færge til Antarktis. Okay. Og det fandt jeg ud af, da jeg kom ned. Og så prøvede jeg sådan lidt at finde ud af, hvordan fanden kan jeg lige komme med det her. Og jeg sådan kan læse mig lidt frem til, at det er ret dyrt, og hvis man skal gøre det, så er man ligesom afsted i måske et par måneder. Okay. Men jeg tænker alligevel, jeg skulle gerne ligesom undersøge muligheden for at komme ned. Ja. Og så finder jeg sådan et lille bitte kontor, som siger, at desværre, jeg er 3 dage for sent på det. Ej. Den sidste færge, den er sejlet for 3 dage siden, og der går 8 måneder, inden man kan sejle igen. Shit. Ja. Så tænker jeg, fuck, mand. Men det er et eventyr, der skal opleves. Ja, det gad jeg godt. Det gad jeg godt. Men nu må vi se. Jeg tror ikke lige, jeg får tid til det i morgen. Nej, men... men det er sådan en af de steder, som jeg godt kunne tænke mig at se, fordi det er bare... Altså, der er ikke nogen mennesker, det er bare sådan unikt. Ja. Altså, du ved, det er helt... Det er rå natur. Fuldstændig, ja. Og sådan ekstremt klima, og alle de der ting, der sådan har lidt karakter af noget ekstremt, eller noget anderledes, det synes jeg er mega spændende. Ja, fordi det var det, jeg skulle til at høre om. Hvor lysten til at opleve alle de her lidt edgy steder, og lidt mærkværdige steder, altså hvad det er, der trækker dig til dem. Altså, jeg tror, jeg er så nysgerrig anlagt. Og har altid bare sådan synes, at jeg altid godt kunne lide sådan ting, der var lidt skæve på en eller anden måde. Jeg ved ikke, om det giver mening, men alt sådan, der ikke var inden for kasserne, det synes jeg er spændende. Så for eksempel maskingeværsfest i Favela. Ja. Præcis, ja. Men sådan noget det har altid sådan været trukket sådan lidt tiltrukket af. Og, ja. Jeg synes bare, det er sjovt at opleve noget andet. Altså, du ved, det var også meget bevidst, at jeg ikke tog til Asien i min sabbatår, for eksempel, fordi altså, alle tager til, hvad fanden hedder det, Lombok, og ned og ser den der sten, der er formet som en hval, og ned på Hanoi Train Street, og du ved, sådan, og det er ikke fordi, at jeg vil se noget fra de oplevelser. Jeg er sikker på, at det er mega fede oplevelser. Men jeg vil bare hellere noget, som er unikt, hvis det giver mening. Ja, præcis. Steder, man ikke lige har været før. Præcis, ja. Møde noget lokalt, noget autentisk. Præcis, lige det der. Altså, sådan en charterferie, det tror jeg aldrig nogensinde, jeg kommer afsted på. Nej. Men, Fedt. Ja. Kasper, jeg har sådan en sjov 6 spørgsmål, for at lære dig lidt at kende. Helt sikkert. Det første, jeg tænker næsten lidt tilsvarende, men er vi mest en ølperson eller en drinksperson? Øl. Ja, der er sgu ikke så meget sådan at rafle om. Nej, det er ølene, vi går med der. Ja, 100. Dog, du er en ølmand, men jeg har alligevel et sjovt spørgsmål. Mm-hmm. Hvis man skulle lave en drink, hvilken drink vil så beskrive dig bedst? Altså, hvad for en tænker du, det her, det er bare mig? Beskrive mig bedst? Ja. Og det er fandme et godt spørgsmål. Altså, jeg synes, en Negroni er vildt lækker. Ja. Men jeg ved ikke, om det er sådan for mig som person. Jo, det tror jeg. Negroni. Negroni? Ja. Sådan lidt... er du en bitter mand? Jeg kan godt lide... måske, det ved jeg ikke. Jeg kan godt lide bitre ting. Ja. Jeg kan godt lide humlet i pære, og jeg kan godt lide mørk chokolade, og tør rødvin, og sådan. Så ja, præcis. Alt, hvad sådan er lidt bittert, det kan jeg godt lide. Jeg håber ikke, at jeg sådan skal da igennem min personlighed også. Men, nej. Ja. Og så simpel. Ja. Så simpelt og virker. Det er bare lækkert. Ja. Fedt. Hvor længe har du været bartender her i Torvhallerne efterhånden? Du siger, altså, du har været lidt ud og ind. Ja, jeg har været lidt nogle omgange, men aldrig helt forladt stedet. Men altså, jeg startede vel i sådan noget 22, så 4 år. 4 år? Slag på tasken. Ja. Fedt. Ja. Hvad er sådan den sjoveste bartenderoplevelse, du har haft herinde, hvor du bare har tænkt, det her det er satme et sjovt arbejde nogle gange? Jamen altså, jeg havde engang, jeg ved ikke, hvor sjovt det var for mig, men sådan bagefter var det ret sjovt. Ja. Der var en gang, jeg havde et orkester hernede, nogle tøser, der sad de var nok omkring 40 år, vil jeg tro, en 20 stykker, der sad der
holde noget fødselsdag, og så da DJ'en var gået, og vi ligesom sagde nu til at stadig ikke, så men de skulle bare lige, og de ville gerne lige høre en helt bestemt sang og sådan noget. Så men prøv, jeg skal have lukket det her sted, vi please vil ikke være søde, og der er lige over på den anden side af gaden, der kan I bare gå over og drikke videre. Ja. Og så var det sådan lidt, men det gik så, og vi fik lukket ned her, og så går vi selv, også der på arbejde, over på den anden side af gaden, for ligesom at få en fyraftensøl. Ja. Og det sekund, jeg kommer ind ad døren derovre, jeg havde sådan en hue på hovedet, og seriøst, det sekund, jeg træder ind ad døren, der er der en, der trækker huen ned over hovedet på mig, og lægger mig hen over bordet, og bare begynder at stå og slå mig i ryggen. Okay. Det er så hende dame, der har siddet her, som gerne vil styre musikken. Så, ja. Så hun har fået et ondt øje til dig? Ja, åbenbart. Ja, så der har vi haft meget sjov med at gå og snakke om, at jeg har fået tæsk af en 40-årig dame. Ja, det kan også noget. Ja. Så det var ret sjovt bagefter i hvert fald. Jeg var lidt forvirret i momentet, tror jeg. Men altså, ellers så er der bare fulde mennesker, de gør jo sjove ting. Ja. Det er en del af branchen. Det er sgu svært at være på arbejde i en weekend, uden der er en eller anden, altså uden der sker noget sjovt. Ja. Og det er også derfor, at jeg tror, jeg har haft lidt svært ved at slippe det, fordi det er bare sjovt arbejde. Ja, præcis. Altså, der er bare højst god stemning og glade dage, og altså det er bare fedt. Ja. Så, ja. Fordi det leder mig nemlig lidt videre til mit næste spørgsmål. Sådan, hvorfor er det, Torvhallerne er så fedt et sted? Altså som gæst også. Ja. Fordi nu kommer man jo også herinde som gæst nogle gange. Hvorfor er det, man bliver ved med at komme ind på et eller andet sted sin arbejdsplads, som nogle gange er lidt uortodoks, for at komme ind og få en drink også? Altså jeg synes, Torvhallerne er ret unikt på den måde, at det er for alle. Ja. Altså du ser både 20-årige, der står herinde sammen med deres kammerater, og så render de lige ind til deres far, som står lige ved siden af mit barn. Og det har jeg i hvert fald aldrig nogensinde oplevet et sted før, hvor det er fedt at møde sine forældre i byen. Ja. Ellers så er det jo sådan noget, altså hvis jeg mødte min far nede på en klub, så ville jeg tænke, satan mand. Ja, præcis. Men sådan er det bare ikke herinde. Altså det er jo heller ikke, selvfølgelig er der nogen, der bliver for fulde nogle gange, men det er jo ikke sådan et sted, hvor folk de står i kø og brækker sig ude ved toilettet. Altså, så det er bare ret unikt på den her måde med, at alle kan være her, og det er ikke pinligt. Du kan ikke være for ung eller for gammel til at være her. Det er bare et sted for alle. Familievenligt på en eller anden skør måde. Ja, det kan man godt sige, men det synes jeg er helt unikt. Og det eneste sted, jeg nogensinde har oplevet, som er lykkedes med det. Nu har vi jo snakket lidt om din øl, Kasper, ja. Og vi har snakket om det hele. Hvis man gerne vil følge med i den her rejse her, hvordan det er at være mikrobrygger, kan man gøre det nogle steder? Ja, det kan man. Jeg har faktisk selv prøvet at lave noget YouTube. Ja. Jeg ved ikke, hvor det blev. Nej. Men jeg har i hvert fald forsøgt. Jeg tænker, vi kan linke til det nede i beskrivelsen. Eller men altså også Instagram og Facebook og alle de her forskellige ting. Men det er nok nemmere, hvis vi lige sender et link eller et eller andet. Ja, præcis. Ja. Men der er jo noget sociale medier, vi kan følge med i rejsen på. Ja, helt bestemt. Jeg prøver sådan at være rimelig konsistent med at få lagt nogle ting op, så man ikke går i glemmebogen hos folk. Ja. Fedt. Ja. Men Kasper, jeg synes, det lyder super spændende, og jeg håber virkelig alt det bedste for dig. Tak. Jeg siger tak for skænken. Og, selv tak. Så held og lykke fremadrettet. Tusind tak. Tak for i dag.